ikke, du vil. Jeg samler en bøsse. Det er det. Det er ikke sjovt. Du skal se på dit jagtmand. Lad mig gå. Det må I lade. Jeg kan ikke smitte dig leg. Hvor op du mig? Hvad? Hvad? Sabine, du skal lege en app. Det går an. Nej, der er hvor. Det var deres været far. Det er deres været far. Kom, du kan godt komme helt i sovs. Så er lige her. Væk, hun er overtrudt med en kage! Kom, baby, det går. Ej. Prøv at lave en app, Sabine. Sabine, kom app. Så ligner en app mere. App, nu. Nej, det prøver du. Pause. Så jeg glider, jeg falder. Jup. Jup. Nej! Hvad? Prøv du at lege en app. Okay. Du skal med, du skal komme med. Nej,